du 10 gange nedad på minus. Ja. Nu står han på 82. Okay. Jeg skal ikke køre 85, vel? Nej. Hvis de har hastighedsmål derude, så vil det være dumt. Vi har god tid. Men hastigheden, så føler man sig deres næste år. Ja. Ja, fordi du kører så langsomt. Ja. Det er sjovt så. I dag der er piloterne meget tæt på. Det er egentlig pudsigt, fordi man troede sikkert, at han var dårligere. Ja, det er. Den er frygtelig. Vind stod op til 17 meter per sekund. Det må man blive.
det er jo den normale, det er de normale skilte. Det, der gælder, det er dem, der har lys i lidt længere hen. Ja. Jamen, så skal de da ikke have sådan noget der. Nej, men så skal de til at have dem til elektrisk også. Hvad? Så skal de have dem over til at have dem som elektrisk også. Ja. Eller også at gå ud og lukke dem. Det giver ikke nogen mening, at de har sådan det derhenne. Nej, men det er jo en metalskilt. Den er ikke sådan, de er klappet sammen. Jamen, så skal de ikke have sådan noget. Nej. Hvis den varierer. Nu ser vi, hvad der står herinde. Der står garanteret ikke mere end 80 her. Sgu da ikke. Der står sig ind i 110. Så bliver det ikke kørt med den her hastighed. Vi skal bare ikke ligge på siden af en varebil, når vi kommer heroppe. Der er 80 herhen. Der er 80 herhen. Hvad er det for noget? Jamen det var jeg forberedt på. De skal ikke have et lysskilt, der siger 110. Nej. Så hvad, sådan noget. Køber en anden hastighed, så man kan ikke gå. Min den jumler ved 80. Det gjorde Caprice. Jamen, det her det er vejen. Ja. Dengang jeg var i Roskilde og købe begravelse, der var vejret faktisk værre nede på den lave. Fordi det var rimelig godt her, og så kørte vi ned i det ulige dårlige vejr. Og der med motorhjelm, den vred sig simpelthen.
Jeg tror, det var piloter, du tænkte på. Nej, det var en Campingvogn. Mundtryk i øret. Vi skal jo ikke ind i det grønne. Nå. Løgsovs. Nå. Det er fordi, der var der et eller andet, der ikke virkede før.